Velkommen til Klaver for Begyndere. Jeg hedder Rasmus, og vi skal nu i gang med at spille julemelodien Glade Jul, Dejlig Jul. Vi starter med at spille melodien i højre hånd, hvorefter vi fokuserer på de enkelte dele af melodien i langsomt tempo. Så går vi videre til bassen i venstre hånd, og til sidst sætter vi melodi og bas sammen. Først langsomt, og så i almindeligt tempo. Vær opmærksom på, at vi nummererer fingrene for at hjælpe jer med fingersætningen, hvor tommelfingeren er nummer 1, og lillefingeren er nummer 5. God fornøjelse. Jeg vil nu spille melodien i højre hånd. Vi starter med at finde midtersædet her, og læg så mærke til, at du skal bruge pegefingeren på G over midtersædet til at starte med. Nu vil vi dele melodien op i 6 fraser og spille dem langsomt. Læg mærke til, at den første frase starter på tonen G, hvor du skal bruge pegefingeren. I den anden frase er den første tone D, og her skal du bruge lillefingeren. I tredje frase er den første tone A, som her spilles med langefingeren. Nu vil vi spille fjerde frase, og som før skal vi starte på A med langefingeren. Nu skal vi bruge langefingeren på D her i femte frase. Nu skal vi spille den 6. og sidste frase af melodien. Frasen starter med et C, hvor vi bruger lillefingeren. Jeg vil nu spille bassen i venstre hånd. Først finder vi midtersædet på klaveret, og så starter basgangen sædet en oktav under midtersædet. Nu vil vi dele bassen ind i 3 dele. I den første del skal du bruge lillefingeren på tonen C.
Vi vil nu spille den anden del, hvor vi skal starte med at bruge pegefingeren på F. Så skal vi spille tredje del af bassen. Her skal du bruge tommelfingeren på G. Nu sætter vi melodi og bas sammen. Vi inddeler musikken i 6 fraser og spiller dem langsomt. Nu vil vi slutte af med at spille melodi og bas i sin helhed i almindeligt tempo. Tak for nu, og glædelig jul.